i Næstved i dag. Hvorfor kommer du forbi Klub Næstved? Fordi sidst jeg var her, det var for ligesom at have en lille pep-talk i foredraget omkring det der. Det vigtige i at beholde Klub Næstved, fordi jeg synes, at det er et fedt sted at komme. Og så når jeg går rundt på Langeland eller i Svendborg, eller hvor jeg kommer ud og holder foredrag, så fortæller jeg jo den lille gode historie om, at jeg er blevet adopteret af Klub Næstved. Og det er den grønne t-shirt, den går jeg en gang imellem. Så det synes jeg er fedt. Og jeg har jo aldrig haft noget med den målgruppe af mennesker at gøre før. Og jeg synes simpelthen, det er bare så fedt. Det var så fedt at komme første gang, og den modtagelse, jeg fik, den gjorde mig bare så glad. Så jeg føler mig adopteret af Klub Næstved. Hvad synes du om det, at det er en forening, hvor bestyrelsen består af brugerne selv, altså målgruppen, de udviklingshæmmede? Det synes jeg er fedt, ja. Altså, det er jo dem, der skal være her. Det er dem, der... Altså, det er det, jeg kalder brugerindflydelse. Det har jeg arbejdet selv meget med hjemme i psykiatrien, ikke? Og jeg kunne godt tænke mig om nogle år, at det var brugerne, der fortalte mig, hvad jeg skulle lave, når jeg kom på arbejde, i stedet for, at jeg vidste, hvad jeg skulle lave. Så tænker jeg, at det kunne være fedt, at de fortalte mig, kør nu ud til fru Jensen i dag, fordi vi har ikke set hende inden nogle dage, og på den måde. Og så de skal lave dokumentation, så det bliver dem, der vurderer, om det arbejde, jeg gør, det er godt nok. Det synes jeg ville være fedt. Også det, at de her i klubben, at de selv vælger, hvilke aktiviteter de vil have og tilbyde, og hvilke udflugter de vil. Det er jo brugerindflydelse, som du vel også går voldsomt stærkt ind for. Meget. Helt sikkert. Fordi de mennesker, jeg arbejder med, de er jo lige så kloge som mig, og mange af dem er sgu meget klogere, men de har noget bøvl i livet, som hæmmer nogle ting, ikke? Mm. Så det er jo, de skal sgu, det er dem, der skal tage teten. Har du fingeren på pulsen, hvad der sker for Klub Næstved i øjeblikket? Nej, det har jeg ikke, men der hvor jeg skal ud i aften, der tænker jeg, at jeg har sådan lige et par små ting, jeg kan putte ind omkring Klub Næstved, og sådan, at jeg tager lige Klub Næstved med ind over foredraget i aften. Hvad vil du sige, hvis du stod over for politikerne? Jamen, jeg vil jo sige, at det vil jeg også sige i aften. Jeg vil jo sige til politikerne, at der er noget, der hedder KORA, som er kommunernes egen professorgruppe, tænketank osv., som jo siger, at uanset hvilken aktivitet, der bliver sat i gang. Politikerne siger, at vi har ikke råd, men politikerne ved bare ikke, at de har ikke råd til at lade være. For eksempel sådan noget som Klub Næstved, det skal jo fortsætte med at eksistere, fordi at det har altid en økonomisk eller en social, menneskelig, afledt positiv virkning af sådan et projekt. Og det er jo tydeligt, at det har Klub Næstved. Og hvis man overhovedet tænker på at lave besparelser eller lukke det giver ikke mening. Nu har du hørt lidt fra dem selv, når du har siddet deromme i solen og snakket lidt med dem, og de fortæller, at de skal til Handicap Grand Prix, og de er blandt de 10 finalister og sådan. Hvad tænker du, siden du var her i maj måned? Jamen, der var det jo, de skulle til noget... Special Olympic? Yes. Hvor de fik medaljer i alle 3 discipliner. Ja. Der kan du bare se, hvis Næstved mister sådan et fyrtårn som Klub Næstved, altså hvad er der snart at prale af i Næstved? Nej, vel? Michael, han er jo uundværlig i klubben. For det første, så nu er han næstformand, men han er jo også chaufføren til klubbens egen handicapbus. Ja. Og GPS. Jeg lige er blevet kåret som æresmedlem af Klub Næstved til sommerfesten, ikke? Og... Er du det? Ja. Bare det var mig. Det kan være, at jeg kan blive kåret den der. Ja, det kan godt være. Det må Michael jo tage med op på bestyrelsen, ikke? Jo. Ja. Hvad kræver det så? Så kommer man til sommerfesten, ikke? Jo, jeg kommer til sommerfesten. Okay. Udklædt eller det? Af mine. Okay. Ja. Hvis du har lyst til at komme til den første torsdag i måneden. Den første torsdag i august. Holder sommerfest hernede i klubben. Okay. Men jeg har jo ikke fået nogen invitation i år. Vi lover det. Okay, du lover, at du sender en invitation til mig? Ja. Er det en aftale? Ja. Tak. Hvad sker der til sådan en sommerfest, Michael? Kan du fortælle nogle af det? Ja, holder fest, sidder herude og spiser
altså levende musik. Blokkerfløjs kommer og spiller op. Ja. Kan du huske sådan nogenlunde, hvor mange mennesker plejer der at komme? Ja, nogen Over 100? over 100. Hold da kæft. Og jeg er glad for, at du kom med gik på i dag. Ja. Hmm. Det håbede de alle sammen på, ikke også, Michael? I Jo. håbede på, at Ole ville komme i dag, Men ikke? det har jeg jo lovet. Ja, Så Ole, han er også til at regne med. ja. Skide godt. Ja. Så er vi to. Ja, du bruger også overnakken, mand. Jeg tror, der var faktisk også nogen fra klubben, der snakkede om, at de kunne smadre godt tænke sig at komme til Langeland og besøge dig og se, hvordan du arbejder og sådan. Ja. Kunne der være en invitation den anden vej på Ja, en det eller kunne anden der måde? sagtens, men vores borgere, beboere og brugere, de er utroligt som hudløse i øjeblikket. Så jeg skal passe rigtig meget på. Jeg har sagt nej til, at vi starter op med flere udsendelser eller optagelser. Nå, okay. Ja, fordi det har været hårdt, og der er stadigvæk enorm fokus på. Nu har dronningen lige været der og giver os et skulderklap, og, så det har været en masse. Hvad sagde de til det? Jamen, det synes de, der var fedt, altså. At hun gad, og så fik vi sat fokus på socialpsykiatrien også. Ja. Som jo er et af de der tiltag, som bliver skubbet ud i besparelserne. Mm. Ja. Hvis du sådan her på faldrebet skulle give nogle gode fif til Michael og resten af bestyrelsen i Klub Næstved, hvad skal de gøre for at virkelig sige, hallo, her er vi vil overleve, vi vil gerne have flere åbningsdage, for problemet er, at de er jo ved at dø i deres egen succes. Der kan ikke være plads til flere på de åbningsdage, der er. Vi kan ikke få flere frivillige. Altså, den bedste måde, det er at slå telt op i borgmesterens have og kommunaldirektørens sådan noget der. Når så det er, man har gjort det, så ringer borgmesteren til pædagogen og siger, kan I da ikke få dem flyttet? Jamen, hvad skal vi gøre ved dem? Vi har ikke nogen steder at være. Jamen, så må vi udvide pladsen her i Klub Næstved. Så kommer pædagogerne og fjerner alle teltene igen. Det er jo et valg. Og det kommer, er det næste år, eller hvad? Eller er det om 2 år, der er kommunevalg? Det aner ikke. Men da de... I november måned på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, det er til næste år. Ja, det tror jeg også. De skal jo vælges igen, de der politikere, og dem, man ikke kan lide, må jo stemmes ud, altså. Dem, der ikke vil være med. Men de lover jo alle sammen op Ja. til et valg, ikke? Ja. Ja, det lover jeg meget. Ja. Det er sjældent, det holder. Og det er jo sådan, som der er sikkert mange, der siger, at hvis vi fortæller sandheden, så får vi ingen stemmer. Ja. Så. Ja. Jeg tænker, det er sådan, det er. Ja. Jeg ved det. Men tak for snakken, og så skal du jo med ind og spise med. Ja, det er så og dejligt. hygge. Du fik også mad her sidst, Jeg ikke? fik også mad her sidst. Ja. Ja, Og stegflæsk og persillesovs. Er det det, I skal have der? ja. Altså, en mand, der kan sige nej til det, han er ikke en rigtig mand. Det er ikke Ole. Tak for invitationen. Altså nok, Tak for, at du kom. så håber jeg, jeg lover, at jeg sætter en indbydelse. Og næste gang jeg kommer, så tager jeg min næste trøje på. Ja. Ja.